Jeg vil gerne bevise Pythagoras' sætning a(n plus bn lige med cn. Jeg laver en retvinklet trekant. Den rette vinkel kalder jeg c. Jeg indtegner højden fra c op til hypotenusen. Højden står naturligvis vinkelret på hypotenusen. Den rette vinkel c er nu opdelt i to vinkler. Lad os kalde den ene af disse for v. Jeg kan nu se, at den anden er 90 grader minus v. Vinkel A må også kunne skrives som 90 grader minus v, eftersom vinkelsummen i den lille trekant er 180 grader. Tilsvarende må vinkel B kunne skrives som v, da vinkelsummen i den mellemstore trekant er 180 grader. Det betyder, at vi nu har tre trekanter, en lille, en mellemstor og en stor. Som det fremgår i tegningen er de ensvinklede. De har alle en ret vinkel, de har alle en vinkel på v og en vinkel på 90 grader minus v. Jeg indtegner de tre trekanter, så de vender på samme måde. Her ses de tre ensvinklede trekanter. For ensvinklede trekanter gælder, at forholdet mellem siderne er konstant. Det betyder, at hvis vi for eksempel tager længden af siden x og dividerer længden med siden b i den mindste trekant, vil jeg få det samme, som hvis jeg tager siden b og dividerer med siden c i den største trekant. Tilsvarende vil længden af siden y divideret med siden a i den mellemste trekant give det samme som længden af a divideret med længden af c i den største trekant. Her har jeg indsat ligningerne. I første ligning kan man isolere x ved at gange med b på begge sider af lighedstegnet. I den nederste ligning kan man isolere y ved at gange med a på begge sider af lighedstegnet. Endelig kan vi se på tegningen, at c kan skrives som x plus y. Vi indsætter de isolerede x'er og y'er fra de tidligere ligninger og får, at c er lige med bn plus an, det hele divideret med c. Hvis vi ganger med c på begge sider af lighedstegnet, fås det ønskede c i anden lige med an plus bn. Hermed er beviset ført.